hvor jeg lynhurtigt skal gå igennem, hvordan du kan lave PDF på 2 forskellige hurtige og nemme måder. Og det baserer sig på nogle sider, som jeg allerede har færdiglavet inde i Photoshop. Her har vi den første eller en af siderne, og man kan se, at det er i en A3, der ligger ned, og der er 7 sider, og det er faktisk Gry, der er lavet, og hjemmeopgaven til Aarhus i 2020, dem vil jeg nu sætte ind i en PDF. Og første ting jeg gør, eller første metode, det er nede i InDesign, hvor jeg siger ny tom fil, eller nyt tomt dokument, på det ønskede format, som er et liggende A3, og så må man lige klikke lidt rundt, hvor det der ligger henne, og det skal være på 7 sider. De skal ikke være mod hinanden i opslag, men de skal ligge ned, og lad mig se, om jeg kan lykkes med det. Der kan man lige sige Command minus, og lige se, der ligger de 7 tomme sider, og jeg bruger det her værktøj, det øverste værktøj, det er det eneste, jeg bruger til at sætte ting ind med, den øverste pil. Så jeg står i mit første ark og siger Command D, går ind i min mappe, som hedder min optagelse. Det har man allerede selvfølgelig lavet sådan en lille mappe til det. Der kommer sådan en lille jeres allerede forberedte A3 frem. Så er det vigtigt at klikke i det næste ark. Klik ind i det, så de her små firkanter forsvinder. Igen Command D, side nummer 2. Museklik, placer i hjørnet. Næste ark, museklik, Command D, side 3, museklik, sæt ind på plads, Command D, side 4, klik og sæt på plads, Command D, side 5, sådan der, ned og klik igen, Command D, side 6, og sidste side hernede, klik, Command D og side 7, og så er de sat ind, og så skal de nu laves om til en PDF, og jeg går ned og siger filer, Adobe PDF, preset, forudindstillinger, jeg siger høj kvalitet som et default, for at se hvor stor den bliver. Min optagelse siger test, så klikker jeg på gem, og sætter den her på det højeste, fordi det giver bare en god mavefornemmelse. Eksporter, og så drejer den her rundt, og så længe den drejer rundt, så er den ved at lave pdf'en. Jepsi. Den arbejder lige. Jeg vil allerede nu her prøve at lave en pdf, der fylder mindre, og hvis man nu kommer ud for det, gå ind samme sted, siger test 2, siger den der, og så det jeg går ind og laver den mindre i, det er den der hedder komprimering, siger bare lige her, slag på tasken 150 dpi i stedet for, og så siger jeg en medium kvalitet, som sikkert er stadigvæk er rigtig fin. Eksportere, og ud i Finder og ud og kigge, hvor at den monstro kan være liggende henne, og hvor stor den så er. Vera, min optagelse. I kan se her, de er meget, meget forskellige, dem jeg har fået lavet mig. En på 60 megabyte og en på 827 kilobyte. Ja, kan jeg godt lige prøve at lave endnu en udgave her. Høj kvalitet. Test 3. Gem. Sådan der. Komprimering. 200. Og en høj kvalitet. Og eksportere. Og så ud igen og ud og sige test 3. Den blev så lige så stor. Det kan man bare se. Så det er noget med at sige, at det må være en lidt mellemting mellem de her, men til det kongelige, der har I jo i hvert fald, så vidt jeg ved, 100 megabytes plads, så det er jo rigtig fint med 60, selvom det stadigvæk er lige lovligt stort.
Straks videre til den næste udgave, den næste måde at gøre det på, som foregår i det her program, der hedder Bridge. Photoshop, gennemse i Bridge. Det er det her lille ekstra program, som ligger herinde. Dokumenter og Vera. Jeg finder min mappe herinde. Den hed jo hold op, der er meget. Min optagelse. Yes, der har jeg mine sider, men de der pdf'er gider jeg ikke at have med. Men det jeg gør herinde, det er, at jeg arbejder med den, der hedder Output. Trykker på Output, og så kan I se, at skærmen den skifter lidt design. Jeg skal have ind og sige maksimal størrelse, og på en A3, der skal ligge ned, sådan der. Så gør jeg det, I kan se, at jeres sider de ligger nu hernede. Jeg trækker dem bare op. Sådan der, sådan der, sådan der. Trækker dem op i ruden der. Lige sådan som sidst. Så kigger I lidt her, hvad sker der herovre? Opløsning 300, billedkvalitet. Sæt den lidt op, hvis det skal være det. Det er sikkert fint det hele. Så er det bare noget med, at man gider ikke at have de der side titler til at stå på. Det kan jeg nu ikke lige se. Jeg tror bare, jeg vil prøve at sige eksportere til PDF. Og hvor skal det for? Hvor lander den så henne? Nå, spændende. Nå, den skal selvfølgelig ind i min mappe igen her. Test 4. Gem. Og det var nummer 2 metode. Også rigtig, rigtig enkel. Der åbner den selv lige Acrobat. Ellers går jeg bare ud i Finder og ud og kigge igen på min PDF, som fylder nu 9,8. Så der tager vi bare en billedfremviser. Og I ser, at den har ikke fået de der titler med på siderne, men at kvaliteten er rigtig god. Så det var egentlig alt herfra. Der kom den sgu igen. Så jeg håber, det giver mening, eller så bare spørg.